Velfærd defineres som lykke, og det er helt op til det enkelte individ, hvordan man opfatter lykke. Man har de 3 vækstbehov: at have, at elske og at være. Og staten vil sørge for rimelige levevilkår til alle, og dermed skabe grundlag til et lykkeligt liv eller et liv med velfærd. Den danske velfærdsmodel, også kaldet det universelle velfærd, gør, at alle har samme rettigheder og får tildelt det samme, og staten spiller en stor rolle for den danske velfærd, og civilsamfundet og markedet deler den sidste del. Det indebærer progressiv skat, som betyder, at jo mere man tjener, jo mere skal man betale i skat. Og det er i modsætning til USA's velfærdsmodel, hvor at den enkelte borger selv må betale for serviceydelser. Og så blandingsøkonomien, hvor at vi for eksempel aflægger afgift på cigaretter, så at dem der ryger og skal have mere brug for sygehuse, de så dermed også betaler mere til det. Civilsamfundet indebærer, at man hjælper hinanden, for eksempel med børnepasninger, uden at det skal have nogen omkostninger. Velfærdsstatens udfordringer. Velfærdsstaten har nogle udfordringer med forsørgerbyrden, fordi at man skal tage sig af de ældre. Det bliver også kaldt ældrebyrden. Når de stopper for arbejde, skal vi andre betale pension, og vores skattepenge går dermed også til pensionen. Og vi har en øget individualisering, ved at man tænker mere på sig selv, og folk går mere op i at dække deres eget behov frem for fællesskabets. Med hensyn til den kulturelle globalisering har verden et stort indtryk på Danmark. Sådan noget som USA og deres amerikanisering gør et stort indtryk på vores kultur, med for eksempel McDonald's, og som har ændret dermed den danske kultur og livsstil. Eller immigranter, som kommer til Danmark og har andre normer og traditioner, og det ændrer også vores måde at se på kulturen, og det blander ligesom flere kulturer sammen. Politisk globalisering har det formål at øge udviklingen i det danske samfund, og vi skaber fællesskaber uden for Danmark i form af EU og NATO. Og derved har vi svært ved at holde de gamle traditioner og normer. Klimaudfordringer udfordrer naturen, og det går ud over hele verden, og det kan være CO2-udslip. Og selvom vi i Danmark prøver at gøre meget mod det, ændrer det ikke det store, da vi er et lille land, og andre større lande som Kina ikke har det på samme måde, og dermed sikrer vi ikke, at det på sigt bliver formindsket. Velfærdsstaten i fremtiden. Økonomisk globalisering indebærer både muligheder og risici for danske virksomheder. Det er fx øget risiko for, at danske virksomheder bliver udkonkurreret af lande med nyere og voldsommere vækst i industrialiseringen, som Kina eller Indien. Dermed vil arbejdskraften falde, og der kommer øget arbejdsløshed. Så er der også nedskæringsstrategien, som går ud på, at man nedskærer i serviceydelser og dermed i velfærden. Og udvidelsesstrategien, der går ud på at udvide den danske arbejdsstyrke, da ældrebyrden presser på den danske velfærdsstat. Dermed kan immigration være en god idé, da det er billig arbejdskraft. Udlicitering betyder, at man udlegerer opgaver til private virksomheder, som de offentlige virksomheder plejer at udføre, og det er også en måde, man kan skære i velfærdsstaten. Og så kan man også bruge brugerbetaling, hvor folk selv skal betale for serviceydelser, såsom lægebesøg eller uddannelser.